den her kunstner, han kommer fra en rigtig kunstnerfamilie. Og den her scene med karneval, jeg ved ikke, fordi han er sådan faktisk uddannet til at male religiøse motiver, hvor han, altså når han selv får udfoldet sig i sine senere år, begynder han at male sådan mere sekulære motiver, som karneval, som noget, der er folkeligt, som foregår her i Venedig. Og det er det, han ligesom bliver optaget af.